Og velkommen til dagens event, hvor vi har fornøjelsen af at præsentere Audientes. Fra selskabet har vi CEO Steen Thygesen med. Årsagen, jeres Q3-rapportering, jo desværre ikke immune over for de globale forsyningsproblemer, vi hører om dagligt i aviserne. Så det er selvfølgelig noget af det, som vi vil rette lidt fokus på. Men selvfølgelig også de mere fremadrettede tendenser, I ligesom ser i går i jeres kommercialiseringsfase. Som altid, stille meget gerne spørgsmål nede i højre side, nede i boksen der. Gerne løbende igennem præsentationen. Jeg prøver at se, om jeg kan få dem til at passe ind. Ellers så bare roligt. Jeg skal nok få samlet alle spørgsmål op, og så tager vi dem til sidst. Men Steen, jeg synes, du skal tage den herfra. Jamen tak, og velkommen til. Jamen det er så blevet tredje kvartal, vi taler om her. Vi har givet det overskriften When in Production. Og det er jo fordi, vi har startet produktionen op i tredje kvartal i slutningen af det. Og vi har arbejdet meget intensivt også på at lukke de distributionsaftaler, som vi har annonceret her faktisk i fjerde kvartal. Og vi er nu fuldt operationelt med vores indiske datterselskab. Og som du sagde, Michael, så har der jo selvfølgelig været nogle ting, som vi må erkende her, at vi har heller ikke været immun over for nogle af de her udfordringer med at egentlig færdiggøre et produkt under de her omstændigheder med flaskehalse i dele af vores underleverandørnetværk. Vi har også brugt lidt ekstra tid på at egentlig sikre, at produktet har den rigtige kvalitet, når det skal produceres i større stykkeantal. Og alt det har gjort, at vi ligesom har presset vores tidsplan sammen på en måde her i slutningen af året, der gør, at vi kan ikke nå alt det, vi gerne havde ønsket at kunne. Så, men det vil jeg fortælle lidt mere om, når vi kommer lidt mere ind i det. Som sagt, stille endelig spørgsmål. Jeg skal berede lidt svare på dem efter min præsentation her. Så vores flow i dag er egentlig, kan man sige, den måske sædvanlige lille opdatering omkring, hvor det er, vi er nu, og så hvad er det, vi har opnået i det sidste kvartal, og hvad er det, vi kigger på fremrettet siden, kan man sige, slutningen af tredje kvartal. Og så selvfølgelig afrunding omkring, hvad det er, vi står nu og arbejder med ind i 2022. Så som sagt, Audientes, vi har jo det fokus på markedet, der ligger længere væk fra Danmark, end man skulle tro. Så høresundhed i Indien blandt andet har været vores store fokus, og det er her, vi er ved at nu at gå til markedet. Vi lancerer produktet, og vi er begyndt nu at rent faktisk bringe produktet ud i det marked i større stykkeantal. Så det er rigtig spændende, men den egentlige, kan man sige, ramp up, det kommer til at ske i slutningen af i år og så ind i 2022. Som sagt, mange andre markeder har lignende demografiske udfordringer som Indien, også med infrastruktur, for så vidt det angår høresundhed. Så vores outlook for Indien egentlig berører også en hel del af de andre markeder rundt om i Asien. Og det er for jer, der har fulgt os, ved at det er noget, vi har også brugt en del krudt på at undersøge og forstå potentialet i nogle af de omkringliggende markeder. Så når vi taler Indien, så er det der, vi starter, men det er absolut ikke der, vi slutter. Men blev faktisk lanceret her i tredje kvartal, sådan rent navnemæssigt også. Og det er jo noget, som vi synes er et rigtig spændende navn. Ven, A True Friend, som vi ser her, det er et navn, vi har fået god respons på, faktisk blandt andet altså fra Indien, hvor der er faktisk mange, der har navnet som Venkatesh og Venkataraman osv. Så det er noget, de er vant til at udtale, og vi har fundet ud af, at det faktisk ligger rigtig godt, ret mundret i Indien også. Så det er det, vi er glade for. Og vi, som sagt, har et produkt, vi har udviklet på i nogle år nu, og vi har fået et design optimeret, jeg vil sige, gevalgt, siden vi gik ud og rejste vores IPO-runde. Det er et produkt, som vi faktisk også, kan man sige, har med i dag, som man kan sige, det ligner det, som vi afbilder her på vores illustration. Så det er et produkt, man kan tage ind og gemme, kan man sige, under sin krav. Og som sagt, så earbudsene i øret, og så på det, at man faktisk op og køre i løbet af 0,5. Så men det sidder sådan her i øret, og leverer den her, vi kalder binaurale afhjælpning af høretab, det vil sige for begge ører per default. Vi har gjort rigtig meget ud af det her igennem de sidste par måneder med at optimere komforten, specielt omkring det her, kan man sige, silikonemateriale, der ligger i vores neckband. Det er noget af det, vi har brugt lidt ekstra tid på i den her færdiggørelsesfase. Vi har også en app, som kører med produktet, som jeg kan vise lidt frem her. Det er noget, hvor man kan altså styre produktet fra og vælge programmer. Det er et produkt, som, eller det er en app, som vi er ved at, og man kan sige, også færdiggøre. Det er et test mode nu. Det kører sådan et begrænset test,
hos en række brugere. Det er noget, der ligger og downloades fra App Store og selvfølgelig Google Play og være tilgængeligt, når vi lancerer produktet. Men det er i princippet, kan man sige, en connected device, som man kalder det nogle stunder, hvor der er en stor del af den her app-oplevelse omkring produktet, giver adgang til de mange faciliteter eller features, der ligger i produktet. Så man kan streame musik, man kan vælge programmer, man kan køre selvtesten, høretesten, selvfitting og så videre fra selve appen. Så det er sådan et kan man sige, en komplet løsning, vi har i dag, som vi er som sagt ved at bringe til markedet. Produktionsmæssigt er vi nu i den fase, hvor vi er ved at lave større og større serier. Lige nu har vi fået færdiggjort en serie på 100 stykker, og vi er ved at nu at lave det næste på 400 stykker. Så når vi taler om at gå i produktion, så er vi netop i den fase, hvor vi er ved at rampe op til egentlig masseproduktion. Og produkterne bliver, kan man sige, boxed units, det vil sige, det er produkter, vi kan sende ud i markedet og begynde at få den feedback fra forbrugerne, som vi jo så meget ønsker i slutfasen. Så vores målsætning er nu, at i løbet af fjerde kvartal få lavet de her væsentligt større serier og begynde nu, og så virkelig trykke på kan man sige, masseproduktionsknappen i januar. Det er det, vi står og kigger på nu, og det er den, man kan sige, forskydning, vi har ligesom talt om i forbindelse med vores kvartalsrapport, at vi havde håbet på og arbejdet ihærdigt for at have været ude lidt tidligere i fjerde kvartal med det der masseproduktionsstadie, men vi kan se, at det har forskudt sig lidt af forskellige årsager, som jeg kommer tilbage til lidt senere. Og det kan være interessant lidt senere, men der er netop et spørgsmål her. Der er et spørgsmål meget specifikt. Hvor mange styk prøver I at få produceret? Fordi I får produceret i Kina, og alle kender til det her, men når det kinesiske nytår kommer, så ser vi ofte fabriksnedlukninger og hvilket område er I Kina? Altså, vi kigger jo også ind i en sommer, der kan blive forstyrret af Beijing. Så når I først har fået rampet det op, så producerer en masse til lager, Sten. Men altså specifikt på antal her, det behøver du ikke at svare på. Men om I har styr over, at Kina bliver lidt forstyrret i nytår og muligvis i OL. Ja, altså hvor jeg tror ikke, OL har en betydning for produktionen i den sydlige del af Kina, men vores mål er at få produceret nok til, altså før kineserne går på deres nytår, til at vi har, så vi kan sælge i de tidlige måneder på året. Så det er sådan set det, der er vores, kan man sige, pragmatiske målsætning. Vi vil helst ikke producere for meget til lager, fordi det er jo klart, det er jo noget, vi binder penge i, og der er betalinger, der skal forfalde, og så videre, så videre. Så vi prøver at styre det ret lean, men faktisk ud fra de deviser, vi har jo, kan man sige, bestilt 7.000 allerede. Vi har yderligere nogle antal tusind på i ordre, så jeg tror, at den måde, det fungerer på for os, vil passe meget godt med, hvornår kineserne er på nytår. I og med, at vi står, hvor vi står, og vi ramper op og får lavet en god serie, som vi så kan arbejde med at sælge i starten af året. Så. Yes, yes. Jamen, det er måske trods alt stadigvæk lidt i en størrelse, hvor du kan ligesom sige, at man skal ikke, altså, hvis I først er klar til at masseproducere, så kan man ret hurtigt få produceret de antal stykker. Det må sådan det, jeg skal læse det lidt, eller det svar. Nemlig, så jeg vil sige, hvor vores målsætning er at få rampet op gradvist på en måde, at det passer med vores ordreindtag. Så det kigger vi selvfølgelig meget på, og prøver at gøre det så optimalt som muligt. Men man kan sige, highlights fra tredje kvartal, det var netop det der med, at vi fik gået ind i produktionsfasen, og vi har fået værktøjerne installeret, og vi er nu i gang med altså produktionsmæssigt optimere hele den der proces, der er omkring, altså det vi kan kalde på engelsk assembly line, hvor produkterne samles, og hvor man har nogle processer, man skal have kørt i gang, og det er derfor, man kører de her serier af stadigvæk større antal. Det er vigtigt at lære hele tiden med, hvordan man gør det bedre og bedre, før man ligesom siger nu. Nu er det enheder, der vi kan tage til markedet og sælge. Og det er den fase, vi er, og det er nu, hvor man kan sige, at nu begynder tingene at glide, og til stor glæde for specielt os, men også for alle vores partnere, som jo virkelig gerne vil have produkter at arbejde med i deres butikker. Så har vi også lanceret det, vi kalder pre-ordering event, det vil sige, hvor folk kan lægge forudbestillinger, og hvor vi har sådan gået lidt stille til det i starten, for ligesom at se, hvad er det, der gør, at vi får folk til at besøge os og rent faktisk gå igennem hele orderflowet og lægge en bestilling. Det har vi så kalibreret nu, og så nu er vi ved at skrue op for kan man sige, den aktivitet rent marketingmæssigt. Jeg vil vise jer nogle billeder om kort tid, hvad det er for nogle kampagner, vi kører i øjeblikket.
Og så har vi fået sat hele vores e-commerce platform op med en lokal partner, der håndterer al vores fulfillment på tværs af de forskellige e-tailer kanaler i Indien. Nogen, som hedder e-shopbox. Så man kan sige, operationsmæssigt er vi nu også op at køre med vores datterselskab. Vi har 5 ansatte nu faktisk i datterselskabet, både på tværs af supply chain management, customer support og salg og administration. Så vi er nu ved at, og kan man sige, gradvist bygge op den kapacitet, der skal til for lokalt at kunne levere de salgstal, vi selvfølgelig ønsker. Samlet set har vi nu ligesom samlet op på de ting, vi har ligget lidt under investeringsmæssigt tidligere på året. Nu er vi op og har egentlig, kan man sige, fuldt på højde med det, vi havde forventet at være på nuværende tidspunkt i året. Det, som jeg synes er meget vigtigt, det er, at nu har vi faktisk også fået lanceret vores e-commerce site, som fungerer virkelig godt, både på mobile enheder og på kan man sige, PC. Mobile enheder er det helt store i Indien, så vi har virkelig prøvet at skabe en simpel og optimeret løsning, så kunderne kan gå ind og browse, lægge ordre og tjekke ud meget let, også på de mobile enheder. Det er altså, vi snakker om over 85% af alle besøgende på vores hjemmeside i Indien, de kommer fra mobile enheder. Så det er det, vi har prøvet at optimere. Så vi har faktisk lavet et decideret indisk e-commerce site. Vi er ved at lancere kanaler både i Flipkart og i Amazon Now nu også. Og så har vi selvfølgelig vores kan man sige, vores .com, vores corporate site, som tanken er, at på længere sigt, at det er der, hvor vi vil sælge til mange lande via e-commerce også, men hvor vi, de store lande, vi går ind i, vil vi have lokale sites, så for eksempel også et amerikansk site og et tysk site til sin tid kan også forventes, men nogle af de her ting, når vi ligesom er et marked, der er stort nok, så laver vi et lokalt site, som bliver lokaliseret til bunds. De kampagner, vi kører i Indien nu, kører vi på tværs af mange af de her kendte kanaler, som er altså i princippet Google Ads, Google Display Ads, og vi kører meget, kan man sige, prøver at få folk til at besøge os, og virkelig meget investeringer også i den der organiske search, hvor vi laver artikler og skriver om ting, der gør, at når folk søger på det, så ender det op hos os. Men altså i princippet, jeg viser nogle billeder her af de kampagner, vi kører på både Facebook og Instagram, hvor vi virkelig prøver at tale til et event som et hørebart, som folk kan købe til en attraktiv pris og hurtigt komme op og kan man sige, høre godt igen. Det er det, vi prøver at virkelig gøre det simpelt og forståeligt omkring i Indien lige nu. Og det er de kampagner, vi har kørt i en periode, og nu vil vi ligesom at have lært, hvordan de skal optimeres, og så prøver vi nu at begynde at skrue blusset op for dem. Det, som er sket siden slutningen af tredje kvartal, er jo, at vi har annonceret 2 nye partnerskaber med 2 altså grupper af høreklinikorganisationer, som Aura har til stede i Mumbai og Delhi-området, og Sravane har til stede i Kolkata. Så vi har nu, kan man sige, den fulde dækning af Indien nu med 90 points of sale på tværs af de store byer i den sydlige, vestlige og nordlige og østlige del af Indien. Så det sådan for os er et rigtig godt udgangspunkt. Det er flere retail outlets, end vi egentlig havde forventet på nuværende tidspunkt, så det betyder, når vi starter nu med at sælge, at vi faktisk har en rigtig god dækning. Selvfølgelig er det noget, der bliver udbredt yderligere igennem næste år, men nu har vi i hvert fald en tilstedeværelse, der gør, at vi forstår, hvordan folk ligesom agerer og hvad der skal til for at trænge igennem i de enkelte områder i Indien, som jo har, kan man sige, store forskelligheder, som man også kender det fra andre lande. Vi har fået lanceret vores partnerportal, som jeg vil vise et billede af meget kort tid, som er i der, hvor vores B2B, altså wholesale kunder, kan komme ind og downloade materialer, og i øvrigt også lægge ordre ind, sådan ligesom en checkout-proces i en webshop, men hvor vi prøver at virkelig at optimere processen omkring, hvordan det sker. Og så har vi lanceret et forbedret investor relations site, faktisk i den her uge, og det vil jeg også vise til sidst. Og så har vi selvfølgelig ongoing fokus på FDA, som vi også vil komme tilbage til om lidt. Så, partner experience for os er jo den måde, vi kan prøve at skalere os rigtig godt på og servicere vores kunder på en måde, at de føler, at de får adgang til det materiale, de har brug for, og så de ting, de gerne vil have, jamen, det gør vi så tilgængeligt der også. Så det er en kan man sige, en klassisk, altså i princippet et website, men som er begrænset for adgang til kun dem, som arbejder med os, men hvor alle kan ligesom sige, at vi vil godt være en del af det her netværk og blive en partner af Audiente. Så det her, vi er ved at søsætte for alvor nu, og prøver at gøre det til et vigtigt sted for folk at besøge med, kan man sige, høj frekvens. OTC-mæssigt skete der faktisk det også siden slutningen af tredje kvartal, at
at FDA kom ud og rent faktisk publicerede et ret omfattende dokument, der beskriver de guidelines, der forventes at blive vedtaget omkring den kategori af nye produkter på høreapparatsmarkedet i USA, de kalder for over-the-counter hearing aids. Og den har vi jo gået igennem og kigget og tykket på, og vi kan se, at den bekræfter den retning, vi har arbejdet på i Audiences gennem i hvert fald et års tid nu, som hedder 510K, og det er sådan en regulatorisk vej mod at få et nyt produkt godkendt hos FDA. Og det, som vi håber på, det er, at de laver nogle veldefinerede interne processer omkring, hvordan de håndterer hele den her OTC-produktkategori. Så når de nu får noget feedback på de her regler, som de beder om, så vil de i løbet af relativt kort tid kunne publicere de endelige retningslinjer. Men realistisk set forventer vi, at det sker i slutningen af første halvår. Men det er i hvert fald godt nyt, at der nu er ved at være konkrete ting på bordet fra FDA. Hvis jeg lige tager en tår vand her. Man kan sige, fra vores side i Audiences, så har tredje kvartal jo været et år, hvor vi har faktisk investeret lidt mere rent forholdsmæssigt, end vi har gjort de tidligere kvartaler i produktudviklingen for at færdiggøre det. Og vi har selvfølgelig også brugt en del penge på at få de her værktøjer anskaffet og installeret. Og det vil sige, at det, som man ikke kan se på i billedniveauet, det er det faktum, at vi har faktisk brugt nogle ekstra millioner også på at få hele den der fabrikationsproces installeret. Det er noget, som vi ligesom tager som et aktiv og afskriver på i takt med, at værktøjerne bliver brugt. Men man kan sige, samlet set, så har vi et kan man sige, en investering i den operationelle del af virksomheden på lidt over 3 millioner. Og det kan man sige, samlet set for året til dato, er det omkring 8,829 millioner, vi har investeret i virksomheden, og det er, kan man sige, nu på det leje, hvor vi havde forventet at være i slutningen af tredje kvartal. Vi har ved udgang af tredje kvartal omkring 17 millioner tilbage og investere i forretningen fremrettet, og det er jo så, kan man sige, igen på niveau, hvor vi havde forventet at være. Så det, som man kan sige, det er, at Audiences har igennem de sidste 14 måneder siden vores IPO nu kunne, kan man sige, forvalte den kapital, vi har rejst på en måde, at vi i dag står med et produkt, som er klar til at blive produceret, og som vi nu tager til markedet. Så det her faktisk, når vi kigger på alle vores forskellige metrikker, kan vi se, at vi har faktisk opnået det, vi sagde, vi ville gøre i sin tid. Så hvad det er, vi står og kigger på nu, det er desværre, kan man sige, den her virkelighed, som vi startede med at tale om, at der har været et par måneders samlet set, kan man sige, forsinkelser nu, der ligesom er blevet presset sammen på en måde, at vi kan se, at vi er ved at rampe op, men vi når ikke at få produceret det antal, vi havde forventet i indeværende år, som vi kan tage til markedet i Indien. Så det bliver lidt forskudt. Nu er det, kan man sige, nu ligger der et årsskifte, så det bliver skubbet ind i januar, men man kan sige, at vi er på vej, vi er i bevægelse. Det tager også lidt længere tid at få produkterne fra fabrikken ud i det indiske marked, så det kan vi også se, at det er noget, der ligesom hænger sammen på, kan man sige, på begge sider af den her situation. Så vi har valgt at sige, vi tror ikke, vi kan levere en omsætning på det niveau, vi havde tidligere antaget i forbindelse med vores IPO. Så vi har valgt at skrue ned på det forventningsmæssigt til op til 1,5 millioner danske kroner. Vi har til gengæld, kan man sige, forvaltet vores investering rigtig godt, så på EBITDA-niveau kan vi se, at vi kan holde os inden for den ramme, vi allerede har udstikket. Og vi har fuld tiltro til, at de manglende salg, vi ikke når at få, kan man sige, bogført i år, at det opnår vi at samle op på i starten af det nye år. Så vi er, kan man sige, godt på vej, og vi forstår alle de trin, der nu ligger foran os, og vi har sat fornuftige tidsterminer på dem, så vi er komfortable med, at den her tidslinje holder nu. Så for ligesom at kan man sige, skære det endnu mere ud i pap og bøje det lidt i næren her, så har jeg prøvet at illustrere det her med på vores value creation rute, at vi er i den her fase nu, hvor vi er ved at rampe op produktionen. Vi forventer stadigvæk at sælge de første produkter i indeværende år, men den egentlige, kan man sige, skalering op til masseproduktion, hvor vi taler om altså tusinder af enheder per uge, jamen det er i første kvartal, det kommer til at ske. Rent sådan, kan man sige, når vi kigger ind lidt længere ind i 2022, så har vi jo haft de bestræbelser på at skabe vores kan man sige, ISO-certifikation omkring kvalitetsstyring i virksomheden, hvor vi siger, det er faktisk noget, vi har gang i nu, og vi kører de indledende, eller de to audits, der skal til i første kvartal, så vi forventer at få, kan man sige, den godkendelse i andet kvartal.
Og det gør så, at når FDA kommer ud med de nye regler og alt det her, der skal til, så er vi klar. Vi er klar til at indsende de dokumenter, der skal til. Og vi forventer så med den behandlingsproces, der nu måtte være, at i 3. og 4. kvartal til næste år, jamen der står vi med et produkt, vi kan introducere i det amerikanske marked. Og det er selvfølgelig afhængigt af, at FDA kommer med de her regler, og vi kører processen igennem, som vi ønsker, men det er det, vi sigter på. Og så har vi også gjort en hel del tiltag i forbindelse med vores arbejde i Indien med at forstå, hvad er de omkringliggende muligheder i de markeder, som der har netop de her, kan vi sige, ligheder med Indien, og hvor er det, vi kan introducere vores produkter også. Og det regner vi med, at i løbet af næste år, så er der andre markeder, vi kan nu begynde at sætte produktet i, og ligesom, kan man sige, skabe en ny salgsplatform der også. Og så til allersidst, kan man sige, så har vi jo den anden vej mod det europæiske marked, som er det, man kalder MDR, som er et regelsæt, der har mange ligheder med, kan man sige, med FDA, men som også er det næste, kan man sige, frontier for os. Så det bygger på ISO 13485 som en kvalitets, kan man sige, stempel på, hvordan virksomheden agerer, og så skal produktet igennem den her proces også. Og det er noget, der er nogle tidsterminer med, som kan være svære at spå om, men det er der, hvor vi siger, vores mål er at komme ud i slutningen af året og begynde at engagere os i den proces. Så for ligesom at runde af, nu kan jeg se, at vi er ved at være der, hvor vi skal være rent tidsmæssigt, men Audientes ser vi som en uhyre interessant investeringscase i dag, fordi nu står vi med et produkt, vi er ved at kunne lancere. Vi har, kan man sige, leveret på det, vi sagde, vi ville gøre. Vi har en løsning, som er designmæssigt et væsentligt niveau over det, vi viste ved vores IPO. Det er et produkt, der udmærker sig ved faktisk at være en lækker løsning ud fra de præmisser, det er designet omkring. Det vejer 66 gram, og det er bygget af kvalitetsmaterialer og virkelig en god lydgengivelse. Så vi tror, at det er noget, der vil kunne hjælpe rigtig mange mennesker rundt om i verden. Og det er så det, vi taler indtil, når vi taler om den store markedsmulighed, at det er virkelig et behov, der er udtalt i verden. Millioner af mennesker har høretab, de har ikke en løsning. Det er det, vi kan præsentere til markedet. Så vi har et team nu, som vi har bygget op i Danmark, og hvor vi er ved at bygge det op i Indien også, som har den ekspertise, der skal til at kunne gå ud og introducere produktet i det indiske marked og skalere det derfra, og samtidig med tage det her produkt ind i nye markeder, når mulighederne byder sig. Så det er det, Audientes udmærker sig ved, så vi er glade for, at vi er kommet så langt, og vi er selvfølgelig super glade for den interesse, der har været i vores virksomhed, siden vi gik på børsen. Og det takker vi meget, meget for. Så jeg vil opfordre jer alle til at komme ind og besøge vores hjemmeside. Der skulle være en forbedret oplevelse nu omkring, hvad der er information omkring os, og hvor let det kan findes på vores hjemmeside. Så det håber jeg, I gør. Og selvfølgelig, Michael, over til dig. Yes. Jamen, jeg starter lige med nogle af de der, jeg kalder de analytikere dumme spørgsmål. Du siger lidt, at I forventer, at noget af salg kan indhentes. Det er det her med kalenderåret der. Men vil det sige, at jeg skal lægge det lidt oven i nogle af de forventninger, I havde tidligere, det her salg, eller vil I komme med en frisk opdateret guidance, du ved, i forbindelse med jeres årsrapport? Og to, jeg kan se, at du ved, I fastholder jeres EBITDA, du kan sige, altså jeres EBITDA-resultat, altså det her negative resultat, på trods af en lidt mindre toplinje. Har I kunne skalere lidt ned i nogle lanceringsomkostninger også og så videre, siden at I kan fastholde bitte. Så dem kan vi lige starte med, og så hopper vi straks over til spørgsmålene ude fra. Ja. Ja, men altså, hvis vi tager et bitte-delen, så vil jeg sige, at vi har fundet nogle smarte løsninger på nogle af de ting, vi havde i vores budget, som har gjort, at vi har kunne levere det samme, men kan man sige, med færre penge. Til at kunne levere det. Så det er sådan set den ene del, og du har fuldstændig ret, at der er ting, som vi har ligesom kunne sige, for ligesom at investere i det, kan man sige, marketingmæssigt, så er det noget, der er ligesom at flytte ind i det næste år. Det er helt klart. Ja. Og så vil jeg sige, for med hensyn til guidance, vi har forventninger om at samle det op, som vi ikke når at sælge i år til næste år, men guidance for hele året vil vi komme ud med i forbindelse med vores årsrapport aflæggelse. Det er ligesom den måde, man kan sige, bestyrelsen vil håndtere det her på. Så jeg vil sige, vi er i hvert fald upbeat omkring, hvad det er, vi står med nu, og hvad det kan gøre for os til næste år. Det er helt sikkert. Så.
Så er der et spørgsmål herude fra publikum. Kina og Indien er ikke de bedste venner. Har I overvejet at producere noget i Kina? Hvis jeg ligesom skal prøve at brede den lidt ud, I vil også gerne ind på det amerikanske marked. Vi har jo set kineserne og amerikanerne nogle gange lige pludselig slås med hinanden og slå hinanden oven i hovedet med noget 12. Har I nogen sådan, du ved, har I tanker om måske alternativer, eller er I stadigvæk nødt til at samle på grund af jeres størrelse det sted i Kina for ligesom at få produktivitetsoptimaliteten ud af det? Det er også et godt spørgsmål. Altså, man kan sige, at vores samarbejdspartner har jo stor erfaring i at lave netop audioprodukter, og i Kina er der et ekosystem omkring, som måske er lidt præget af flaskehalse nu også, men der er et ekosystem og en masse kompetencer omkring at lave den her type produkter. Og derfor så er Kina det rigtige sted for en virksomhed som os at få lavet netop den her type løsning. Det er selvfølgelig attraktivt at være til stede i et marked som Indien, også med en, kan man sige, fabrikation. Det er noget, vi meget gerne vil kigge på sigt. Lige nu er det bare ikke realistisk. Jeg tror heller ikke, at man kan sige, at de der geopolitiske udfordringer, det er ikke noget, der har betydning for den type produkter, der laves i Kina og sælges rundt om i verden. Det er nok på en lidt anden klinge, vi taler om. Så. Der står vel også made in Danmark, eller designed in Danmark. Jamen, vi lægger virkelig vægt, jeg ved ikke, om I kunne se de her annoncer, men altså, vi lægger virkelig vægt på, at det er et Danish hearing aid, og det er netop designet i vores del af verden og fabrikeret i Kina, og det er det samme, som jeg ved, Apple gør på deres produkter. Det lægger de også vægt på, så det gør vi selvfølgelig også. Selvfølgelig. Kan Vins software opdateres via appen? Altså, er der en funktionalitet, hvor I kan downloade til telefonen i appen, og så kan det downloades videre til høreapparatet? Ja, det er sådan, vi vil gøre det på, som man kender fra andre løsninger også. Men det er det, ja. Så er der lidt et spørgsmål. I har fået 90 forhandlere ind. Hvordan motiverer I dem til at kunde og sælge Vin? Altså, jeg går ud fra, at det er generelle høreapparatskæder, I også har der. Og de er jo måske lidt mere oppe i high-end på nogle af stederne. Hvordan prøver I at motivere dem til at kigge lidt nedad i det der? Og her tror jeg måske, at der kunne ligge lidt i spørgsmål. Tjener de egentlig ikke mere på de high-end høreapparater? så hvor ligger motivationsfaktoren henne? Jo, jamen, det har vi jo faktisk også i tale sat tidligere ved at sige. Altså, ven er en løsning, der ligger i den nederdel af prisskalaen for vores forhandlere. Og det er det, der har gjort, at de har følt det her interessant, fordi de har et marked, som kommer ind i butikken, søger en løsning, men hvor de produkter, de har på hylderne i dag, ligger på et prisniveau, hvor mange ikke kan være med. Så vil de gerne have et produkt, de faktisk kan møde den interesse for at blive en kunde i deres butik, og det er der, vi passer ind. Så vi har sådan et område i deres portefølje, som ikke er adresseret i dag med det, som de føler er en god løsning. Og det er så der, hvor vi kommer med en prismæssigt overkommelig løsning, som har den fornødne kvalitet, og som kan sælges let, og hvor der ikke er så stort supportbehov efterfølgende. Fordi det er det, som med klassiske høreapparater, at en klinik skal faktisk levere ongoing services til folk, og det er så noget, man kan sige, koster penge selvfølgelig på bundlinjen. Så det er, kan man sige, det er en anden ydelse i en eksisterende forretning, som bør kunne sælges i større stykkeantal end klassiske produkter, fordi det er et nemmere salg. Det er en hurtigere proces. Og så kan man sige, relativt vil deres margen på vores løsning være kan man sige, at sammenligne med andre løsninger, de også har. Ja. De skal bare lave større volumen, sådan, men det er lidt hørt at sige, det er, at nu har de endelig et eller andet, de kan trække frem, når kunden er ved at... Det skal gå langt over disken hurtigere. Og så vil jeg også sige, at noget af det, vi lægger vægt på, det er jo, at når vi laver et e-commerce site, som vi har gjort, så har vi trukket forhandlerne ind i den løsning, så vi har det næsten, hvad der svarer til click and collect, men hvor folk kan købe det online og få det leveret i en lokal, altså høre klinik, så de kan vælge, hvor de gerne vil gå ned og hente produktet, eller få det sendt fra. Så der er nogle løsninger, vi prøver ligesom at bringe vores forhandlere ind i den digitale verden, som for mange af dem er sådan et nyt område. Men hvor mange har haft de her problemer under corona med nedlukning af deres klinikker, så de ved, at de skal ind i den her retning, at de skal i den her retning, og de skal ind på det her nye marked. Så der anviser vi en løsning, fordi det er virkelig et e-commerce orienteret produkt, vi har. Altså i og med, at man kan få det sendt i en kasse og pakke ned og tage det på og køre høretesten, og så er man op at køre.
Så er der lidt et spørgsmål, du ved, sådan forventningerne til FDA, og der er også en, der stiller spørgsmål, at det lyder selvfølgelig alt sammen meget godt, men kommer de store ikke ind og konkurrerer? Og der ved jeg ikke, om du kan gøre dig sådan lidt tanker, om du tror, de kommer der ind, eller om de tror, de bliver derude, fordi at det kan presse marginerne for meget ned på deres måske higher end høreapparater. Så sådan lidt en fornemmelse for, hvordan du tror, de kommer til at agere, du kan sige, med store producenter. Jo, nu skal man selvfølgelig aldrig, altså der er jo dygtige mennesker i alle de her virksomheder, som kigger på de her muligheder også, og jeg tror, det der over-the-counter-marked er en trend, som alle vil bevæge sig i retning af. Det tror jeg, fordi det giver så meget mening. Vi vil godt spille det her, kan man sige, til vores fordel og fokusere på noget, vi kan blive rigtig gode til, og lave smarte partnerskaber med virksomheder, som kan være med til at bringe vores løsning ud i nye kanaler og i nye lande, og sælge det på nye måder. Jeg vil også sige, at der er nogle virksomheder, som har lavet, altså for eksempel fra høreapparatsbranchen, som har lavet sådan nogle earbuds, der ligner i princippet, hvad sådan nogle som Apple har lavet også. Sådan nogle, de måske har været lidt større, men lidt af samme koncept. Men det er sådan nogle, der koster $3,000 for et sæt. Der er også nogle, der laver nogle, der sidder inde i ørerne, som kan man sige også koster det omkring. Så der er forskellige løsninger, men mange tager den der tilgang til, at det ligger prismæssigt på et højt niveau. Og vi prøver at lave en løsning, som, altså nu er det her design, vi er kommet ud med, det er jo vores første bud på, hvordan det kan se ud. Vi kommer selvfølgelig med andre iterationer over det, versioner over tid, men det er noget, som ligger måske altså 10 gange lavere rent prismæssigt, men som har en funktionalitet, der vi mener ligger, kan man sige, pænt på højde med hvad der er andre løsninger. Så det er det der med, at vi siger også high quality, low cost. Det er ligesom det, vi prøver at udvikle som vores konkurrencefordel. Ja, så det her perspektiv, at de kan få rigtig svært ved at sende priserne for meget ned, fordi det er der, de konkurrerer. Det er et godt svar. Hvilke antal solgte leverede enheder vil være succeskriterier for 2022 i Indien? I 2022, jeg ved ikke, om du vil forholde dig til det tidligere svar med, at du godt vil være mere specifik i forbindelse med. Altså, vi tidligere ligesom sagt, at Indien for os vil i hvert fald være en 2/3 af det forventede salg til næste år, fordi det er der, vi satser meget. Og når vi så siger, okay, hvor skal resten så komme fra? Jamen, det er jo så det, at vi siger, jamen, det vil være vores forventning, at det kommer fra USA og andre lande, som vi også vil få adgang til gennem året. Det er nok det, jeg kan kommentere på konkret, og vi har jo tidligere meldt ud, at vores mål har været en 45.000 enheder til næste år, og det anser vi stadig som værende absolut realistisk. Så er der lidt et spørgsmål, der er lidt forsinkelse og så videre, og kan der over de kommende år forventer jeg skal ud og hente mere kapital i markedet? Det er der mange, der har fokus på lige nu. Jeg ved ikke, om du har lyst til at fortælle lidt om sådan de helt overordnede planer derfor jer. Jo, altså det har vi også i forbindelse med vores IPO sagt, at vi forventer, at det er noget, der vil ske i 2022 i forbindelse med, at vi træder ind på det marked, altså marked som USA, laver produktet, får det kørt igennem FDA-processen. Det er ligesom noget, som er et nyt skridt for os. Og det er klart, at i forbindelse med det, plus skalering i andre markeder, er noget, der vil kræve yderligere kapital, det er helt sikkert. Så det vigtige for os, det er at kan man sige, kommercialisere det succesfuldt og begynde at arbejde i den rigtige retning. Så har vi ligesom bevist modellen, kan man sige. Så er der lidt et spørgsmål. Hvor mange forudbestillinger har I modtaget? Jeg ved ikke, hvor meget I har arbejdet med det, når I nu ikke kunne levere dem alligevel. Så jeg ved ikke, om du tør kommentere lidt på. Jamen, jeg vil sige, det er ikke sådan, at vi har fået tusindvis af forudbestillinger nu, men vi begynder nu at kan se, at nogle dage kommer der et par stykker, så kommer der måske flere nogle andre dage. Det afhænger lidt af hvordan vi har hældt materiale igennem til folk. Og det er det, jeg sagde, vi har optimeret på. Så det er sådan en, kan man sige, det kommer lidt drypvis, vil jeg sige. Og så, når vi begynder at have modellen kalibreret, som vi nu har, så begynder vi at skrue op for at få blusset. Vi skal helst, kan man sige, kunne møde den demand inden for relativt kort tid, så vi får ikke noget ud af at investere for meget for tidligt, så bliver, kan man sige, folk kun utilfredse, hvis de ikke kan få det rimelig tjept. Så. Men det er jo noget af det, som vi for eksempel i vores bestræbelse, når vi nu begynder at få produkter i de her serier, så begynder vi at kunne møde den interesse, der har været, og ligesom begynder at levere produkter til folk.
Yes. Og så er det sidste spørgsmål, vi skal slutte af med den. Altså, I får jo produceret i Kina. Der er jo nogle gange, så ser du i tv, at de producerer til jer, så ude i baglokalet, så producerer de til andre, du ved, og prøver det. Hvordan prøver I lidt at beskytte jer mod det her? Det er valgt af partner, det er jeres patenter, Sten. Okay. Ja, men altså det har vi faktisk, vi har jo først og fremmest, at vores fabrik i Kina er jo en svensk ejet fabrik, så vi har en meget troværdig partner, som har arbejdet for mange kendte brands igennem årene, og jeg vil sige, vores tiltro til, at de har styr på de processer, er ganske høje, men vi har også taget designpatent på vores produkt i en hel del lande, inklusive i Kina, og i lande som altså USA og Indien. Og så det er noget, kan man sige, procesmæssigt er det noget, der er i gang. Vi vil gøre det fremadrettet også. Selvfølgelig er det altid, kan man sige, kan man forsvare sådan nogle designpatenter, vil man gøre det. Jeg tror personligt, at for det, vi gør, der gælder det om at være på forkant og kan man sige, videreudvikle på det, man har. Og så tror jeg faktisk, at man kan man sige, håndtere konkurrenterne gennem at være længere forud, end de er. Der vil altid være lavprisudbydere af produkter, der bygger på gode idéer, men det er ikke den rigtige vare. Og softwaren i sidste ende gør en kæmpe stor forskel. Ligesom man kan sige, de komponenter, der ligger i produktet, det vil også gøre en stor forskel i folks lydoplevelse. Så. Yes, jeg tror, det var sidste spørgsmål. Tak til tilhørende for rigtig mange gode spørgsmål, og tak til dig, Sten, for at tage os igennem jeres Q3-rapportering. Ha' en god dag og en god weekend. I lige måde.